For at tilføje et nyt familiemedlem til din konto, skal du trykke på plusknappen i familiesektionen på din startskærm. Først skal du bekræfte dit Campus ID. Indtast dit ID i det øverste tekstfelt. Indtast derefter familiemedlemmets navn og vælg deres fødselsdato i kalenderen. Husk, at du ikke kan ændre fødselsdatoen senere, så sørg for, at den er helt korrekt. Du kan også trykke på blyant-ikonet for at uploade et profilbillede fra dit kamera eller galleri, men dette trin er helt valgfrit. I feltet Limit kan du fastsætte et maksimalt dagligt forbrug. Hvis du ikke ønsker at begrænse deres forbrug, lader du bare feltet stå tomt. Når du er klar, skal du trykke på Create Family Member. Opret familiemedlem. Et pop-up-vindue vil vise den tilknyttede Campo S-konto og de oplysninger, du har indtastet. Dobbelttjek, at alt er korrekt, og tryk på Confirm, bekræft. Tryk på OK ved succesmeddelelsen, og så er du færdig. Dit nye familiemedlem vil nu dukke op på din familieliste, hvor du nemt kan se deres profil og administrere deres indstillinger. Tak for at du så med.